Velkommen til den her video. I dag spiller vi Five Freddy's map 2. Vi har spillet med lidt. Rasmus er med baggrunden, han kan så ikke høre noget. Nej. Jeg ved ikke, om de hører ham. Så jeg ved ikke, om de hører ham. det er rigtig godt. Ja, det var. Vi begynder nu, tror jeg. Fanden. Hvad fuck? Og sådan der. Fuck. Jeg vil undskylde, hvis det larmer lidt meget i starten. Det er godt. Vi skal lige op. Kom vi dør. Nu. Så er vi i gang. Skal lige over i den anden side. Sådan der. Vi kan lige se, hvor lang tid der er tilbage af det der. Og lige tage ikonen derovre. Sådan der. Nå. Chica er der. Bonnie er væk. Var han ikke? Han er der. Bonnie han forskrækker mig vildt meget. Jeg ved ikke, hvor hun er. Hvor er Chica? Hun er der. Hvor er Freddy? Han er over der. Fordi hun bevæger sig før mig. Bonnie. Prøv at tænde lyset hurtigt. Nej. Vores strøm det går hurtigt nu. Bonnie. De bevæger sig. Ja. Hvor er Bonnie? Jeg kan ikke lide det. Bonnie? Ja. Jeg kan ikke lide Bonnie. Han er fucking Der var creepy. den før. Der. Chica var der. Nej, hvem var det så? Prøv lige at klikke derind, hvor der var før igen. Det var min skærm. Nej, det var bare min figur, Chica. Fuck, det er creepy. Nej. Jeg hører nogen, der trækker vejret. Der står han. Så tager han. Jeg kan ikke lide det. Hvor er Chica? Nå, væk. Står Ja. der. Og Bonnie, han er. Ej, jeg har med til at trække ind over Bonnie er der. kameraet. Han er inde i skabet der. Det der. Hvor siger du, han er? Inde i skabet. Den er Chica. Nå, der. Er hun lige derovre? Fox, han skal være. Går lige ud Han igen. er der. Hvor er han? Hvem er der? Bonnie var lige der. Fuck! Jeg er skid! Fuck, jeg er skid! Stadig. Der er ingen, der se, han er der. Fint. Der får man. Nej, ikke det. Okay, vi lader bare være med op. Vi går bare igen på kameraet igen. Hvor? Vi bliver her. Vi går igen på kameraet igen. Dør vi. Vi rør ikke på kameraet. Okay, går de væk igen? Nej. Bliver det der for Hvis evigt? vi rører ved kameraet, så dør vi. Ja, kom nu ud af det køkken der, du larmer af helvede stykke. Bonnie er stadig derovre. Kom med hjem. Drenge, Og nu, jeg er så heldig, at jeg faktisk godt kan høre det fra... sådan er vi. Fuck det, vi satte så intet. Drenge, jeg kan faktisk godt høre det fra jeres side. Ja, det værste... Rasmus. Det værste, der sker, når det er Fox her kommer, så er vi Fox. Og svinger. Eller sådan ude, svinger. Rasmus, kan du ikke blive siddende et sted med de... Fuck. Jeg sked. Fuck, jeg sked en boms, mand.
Ramon, er døren lukket? Er døren lukket? Nej, luk lige døren. Game over. Igen. Fuck. Vi stopper lige pause videoen, så kommer vi tilbage. Og tilbage igen. Efter det store chok. Var det ham, der sagde, at vi var døde, for vi skulle... Ja. Vi er tilbage. Ja, godt. Ej, rigtigt. Han kom lige sådan her, han kom lige med hovedet ind til det. Så prøver vi lige igen. Ja. Så er vi Golden Freddy, han kommer. Han er ikke så hyggeligt. Du kan ikke... Hvordan er det nu, Golden Freddy kommer? Han kommer ret. Jeg tager lige min pandebånd på, nu er jeg rigtig knap fin. Nu vinder jeg, hvor er jeg fin. Vi skal bare lige... telefonen kommer til. Jeg er fra. Ej, for helvede. For helvede, mand. Sådan. Wow. Hold kæft på. Ramo. Jeg kan ikke lide det. Ja, vi lader være med at bruge noget strøm til at starte på. Eller kameraet. Skal vi døre boksen? Så må vi fortælle, hvad der skete sammen før. Vi venter. Venter spændt. Det kan vi. Ramo. Jeg er bange. Jeg kan ikke lide det at spille med. Nå. Bilen, den er mere uhyggelig. Film. 4. Ej, det er faktisk noget sammen. Det skal vi også spille. Når vi har gennemført de andre Nej, spil. det kan godt være, at vi bare begynder at spille toeren. Men det er 2 forskellige serier. Det her, det bliver en serie. Og det kan godt være, at vi laver 2'eren, 3'eren og 4'eren som en serie. Men jeg tror, vi vil gerne fikse det. Men vi gennemfører det spil her først. Hvor er Bonnie? Jeg skal ikke klar. Jeg kan ikke lide Bonnie. Bonnie. Chica. Fuck, hvor er Bonnie? Hvad er det derude? Nej, han er ikke her. Han er. Står han der? Står han Ja, der? der står en der. Og så er der også en fin ven. Foxy, han giver os et kæmpe chok. Jeg tror, der står en der. Der står Chica og Bonnie er der. Freddy, er det den eneste, der kommer fra den anden side, eller gør Chica og Freddy det? Chica kommer over på den side af. Fordi han kommer på begge, så kan du. Bonnie er... Okay, nu er vi langt væk. Er Foxy kommet ud? Nej, han står bare helt. Okay, så er vi... Jeg kan ikke lide det her. Okay. Jeg tror måske, vi prøver 2 gange mere. Den på hvor lang videoen bliver, tror jeg. Mm. Jeg dør der at spille en eller anden dag. Der får jeg hjertestop af det at spille. Det er så ikke noget, man skal spille med, men... Nogle gange så er det... Det er Chica. Jeg kan ikke, hvor er Bonnie? Han er ikke der. Nogle gange, de ser noget sådan små lille... Bare for natur. Ja. Nej, lad være med det. Det er din, der var for højt temperatur, han ville skubbe med vinduet. Ja. Eller åbne døren. Prøv lige at åbne døren. Åbne døren. Åbne døren. Ellers slukker jeg lige telefonen. Fuck dig. Kig over i den anden side. Okay. Åbne døren. Jeg kan ikke lide det, Chica. Jeg har aldrig prøvet at dø til Chica. Det er kun Bonnie og Foxy. Er Bonnie stadig derude? Ja. Chica. Nu skal jeg... Er Foxy løbende endnu? Nu må du gerne snart gå. Ja, Bonnie. Bonnie. Kom ind og røg. Jeg står ham. Hvor er han henne? Jeg er tilbage. Står der. Foxy er ikke skrevet endnu. Jeg hørte den gå. Jeg hørte den gå. Jeg kan ikke lide det med. Eddie? Kom med ind. Kom med ind. Fuck, vi kan ikke nå det. Strømmen når at gå ud. Han er der. Strømmen når at gå ud, tror jeg.
Vi når det ikke. Please. Please. Ud. Fuck. Vi kan stabe nu. Den kommer nu. Hvor er han? Jeg kan ikke dreje. Please. Kryds fingre. Yes, man! Wow! Endelig. Ja, tørt nat. Ej, glem. Nå, det var alt for den her episode. Jeg håber, I nåede så med. Og hvis I gjorde, så husk at like og subscribe. Og ses en anden gang. Ciao.